Ugebrev for ledige har besøgt professor og arbejdsmarkedsforsker Henning Jørgensen fra Aalborg Universitet for at høre mere om forholdet mellem jobmuligheder og uddannelse. Vi starter med at spørge, hvorfor er det så vigtigt for ledige at få en uddannelse? Man kan jo sige, at det er et af de vigtigste ting at kunne fortælle unge mennesker, at det at få en uddannelse, det sikrer mod nogle af de risici, der er forbundet med at være lønmodtager. Og en af de risici, det er selvfølgelig, at man bliver arbejdsløs. Og der kan man sige, at dem, der har taget en uddannelse, står relativt set meget bedre end dem, der ikke har nogen uddannelse. Det er jo sådan, at samfundsudviklingen stiller større og større krav til de kvalifikationer. Arbejdsgiverne efterspørger mere og mere, at folk har nogle uddannelser bag sig, eller certifikater bag sig. De skal kunne dokumentere, at de har både noget viden, nogle færdigheder, nogle kompetencer. Og dem, der ikke har det, de er altså i større fare for det første at blive arbejdsløse. For det andet så ved vi også, at det at have en uddannelse bag sig, det giver nogle andre muligheder, også i hverdagslivet, på arbejdspladsen, du får bedre arbejdsmiljø, du får større indtægt, du får bedre udviklingsmuligheder, større karrierechancer i og for sig. Og så endelig så giver det jo også mulighed for, at man kan deltage i snak om, hvordan skal vi fælles styre udviklingen. Så det vil sige, uddannelse er også noget, der demokratiserer vores samfund og vores arbejdspladser. Så der er alle mulige grund til at sige, altså dem, der vælger ikke at tage en uddannelse, de handicapper sig selv på arbejdsmarkedet. Ja, man kan jo sige, det er jo ikke nok, at man tager en uddannelse, fordi det er også spørgsmålet, hvordan arbejdsmarkedet tager imod dem med uddannelse, eller dem uden uddannelse. Og det vi kan se for øjeblikket, det er, når vi har en krisesituation, så er arbejdsgiverne på en anden måde kredsende. Og det vil sige, de vælger ud, de kan plukke ud blandt de store mængder, der udbyder deres arbejdskraft. Så det er også noget på efterspørgselssiden, det er ikke bare udbudssiden i sig selv. Så det man kan sige, man kan gøre, det er, at man kan ruste sig selv det bedst, man kan, og så skal man altså også blive kendt ansigt på arbejdsmarkedet. Man skal ikke tro, at det er via den offentlige jobformidling, det er nu de kommunale jobcenter, man altid får et job. Det er i høj grad ved at komme ud og blive et kendt ansigt, være med i nogle netværk, i den forstand at også blive en, som der er opmærksomhed omkring på arbejdsmarkedet, hvor enten kolleger eller en arbejdsgiver kan spotte dig ud og få dig til en ansættelsessamtale. Så det drejer sig også om at være aktiv og lidt den vise, at man har noget at byde på arbejdsmarkedet. Ja, du skal først og fremmest vælge noget, der interesserer dig. Noget, du kan. Altså noget, du føler, du har talenter for, og du kan slibe på de talenter, og du kan udvikle dig på den her måde. Fordi man kan jo ikke regne med, at man bare skal gå efter det, som der for øjeblikket efterspørges. Det er også på morgendagens arbejdsmarked. Og der sker hele tiden forandringer om, hvad der er brug for. Fordi der er ingen, der kan sige med sikkerhed, hvad er det, vi egentlig efterspørger om 20 år. Derfor. Man skal selvfølgelig have en interesse i det, man går ind i. Man skal have talent for det, og så skal man ligesom prøve på at udnytte de muligheder, der er, så man kan kombinere både egne talenter med de videnselementer, de færdigheder, man kan få, hvis det er 6 ugers uddannelse, det drejer sig om. Det kan jo også være længerevarende uddannelse. Det er jo også sådan, at vi har mulighed for, at man netop skifter, også hvis man har fundet ud af, at jeg har andre talenter, og jeg har andre steder, jeg også kan lægge min via kvalificering, så jeg kan uddanne mig også på andre områder, end der, hvor man først kom ind. Heldigvis er det sådan, at vi kan også skifte spor i det her samfund, og det skal man også tænke på. Det kan jo vise sig, at noget fører det lidt i en blindgyde, og der må det ikke være uddannelsessystemet, der standser det. Det skal mere også være den personlige ønsker.